Hej YouTube, og velkommen til Mojang Gaming. Altså det er mig igen alene, fordi min ven han er her ikke igen i dag. På grund vi bliver nødt til at time det måske lidt bedre, ikke? Men det må jeg undskylde. Vi har tænkt os at holde en pause med den der Let's Play og spille lidt på vores faction. Eller på Infection. Som vi så bare har joinet. Det er en tilfældig faction, og hvis vi spiller mere sådan noget, så kan I blandt andet join den ved at skrive, altså gemme IP'en og sådan noget. Jeg skal nok skrive IP'en ned i kommentaren, hvis I vil, kommentaren, hvis I vil. Men i den her video vil jeg faktisk bare gerne lige fortælle jer, at vi holder en pause med Let's Play. Så ja, det gør vi så bare. Men I må have det super godt, og så bare være forberedt til næste episode, og det kommer til at være på den her faction server, i stedet for den der Let's Play. Og så på den andet tidspunkt kan vi lave Let's Play, hvis det selvfølgelig okay være. I kan også godt skrive i kommentarerne, hvad for en I synes I vil have, skal være først. Altså for mig og min ven er det faktisk, altså vi er ret ligeglade med, hvad for en vi tager først, men vi havde bare snakket om, at det ville måske være en god idé at tage den her faction først, og så Let's Play senere. Men det var bare alt, jeg skulle sige fra Mojang Gaming i dag, så I må have det kanon godt, og vi ses forhåbentlig til næste episode. Så hej dreng, op her.